Her der har I Mørks første pladespiller GS6A, og den er med en XL-arm, XL 801. Den bliver også solgt som en Colton-arm, men det er fra før Mørk satte sin UP4 unipivot arm på den. Og nu starter jeg den lige her, siger et klonk, og I kan se, at den begynder at dreje med det samme. Den er fuldstændig lydløs. Og når jeg stopper den igen, så bliver pladetallerkenen ved med at dreje.